Der var engang et lille hus og 3 bjørne. Inde i huset var der et bord med 3 skåle grød. Men grøden var alt for varm, så bjørnene besluttede at gå en tur. Men der var også en lille pige, som hed Guldlok. Og hun besluttede sig også at gå en tur ud i skoven. Og hun så det lille hus. Og tænkte, ej, et sødt lille hus. Jeg prøver at gå ind, fordi der var jo ikke nogen hjemme. Da hun kom ind, stod skålen med 3 grød, og hun var ved at mærke, at hun var blevet rigtig sulten. Så hun smagte først på den store grød. Men den var alt for varm. Så smagte hun på den lille, på den mellemgrød. Men den var alt for lun. Så smagte hun på den lille skål, og den var lige tilpas. Så hun spiste det hele. Så kom hun ind i stuen. Der var 3 stole. En stor stol, en mellemstol og en lille stol. Så prøvede hun at sidde på den største. Men den var alt for hård. Så prøvede hun at sidde på den mellem. Men den var alt for blød. Så prøvede hun den lille, men den var lige tilpas. Men hård, hvad var det? Benet knækkede, og hun faldt ned. Og så var den i stykker. Så gik hun ind i soveværelset. Der var 3 senge. Der var en stor seng, en mellemseng og en lille seng. Så prøvede hun den store seng. Men den var alt for hård. Så prøvede hun den mellemseng. Den var alt for blød. Så prøvede hun den lille seng. Og den var lige tilpas. Så der faldt hun i søvn. Men imens, da hun lå og sov, kom de 3 bjørne hjem. Så da de gik ind i deres hus, så de, at skålen med grød var helt tømt. Så Storebjørn sagde, hvem har spist af min grød? Og Mellembjørn sagde, hvem har spist af min grød? Og Lillebjørn sagde, hvem har spist af min grød? Og der er ikke mere tilbage. Hvem har siddet i min stol? Da de kom ind, sagde de, hvem har siddet i min stol? Og hvem har siddet i min stol? Og hvem har siddet i min stol? Og den er ødelagt. Så kom de ind på værelset. Og Storebjørn sagde, hvem har ligget i min seng? Og Mellembjørn sagde, hvem har ligget i min seng? Og Lillebjørn sagde, hvem har ligget i min seng og ligger der endnu? Ulla hørte Lillebjørns stemme og vågnede op med et sæt. Hun sprang ud af vinduet og kom aldrig mere til skoven. Og hun løb ud af huset og hen ad skoven og hjem til hendes hus og skyndte sig. Slut på finale.